Hej alle sammen og velkommen til den her måneds, november måneds, uh, loot crate unboxing som ser ud til at blive lidt speciel, fordi på siden af den står der, som I kan se her der står der Attention looters, this crate is designed differently than any other crate before it. Please read the first page of the magazine to see how. Så det vil sige, at åbenbart skal man læse uh, noget ind i den jeg gætter på, før man fortsætter eller et eller andet, men jeg har aldrig set sådan et attention label på dem før. Okay, det er ikke som om, jeg har haft det med evigheder, vel? Men, øhm, men det fanger min interesse. Jeg har allerede skåret den op, så lige om lidt åbner jeg den. Øh, husk at like den her video, hvis du vil se mere loot crate og sådan nogle ting. Og så følg mig på Instagram, øh, hvor jeg hedder spadeskuret. Det har jeg forhåbentlig sat på skærmen nu. Øh, hvor I vil kunne se billeder af for eksempel øh, Little Big Planet. Jeg tror, jeg lagde et billede op af Little Planet pressekittet, og, og nogle af tingene fra, at vi var på besøg hos Google, og sådan nogle ting. Eller også bare disco, kakao og Ja, der har følger med ved, hvad det betyder. Men i hvert fald, jeg er ret spændt på det her. Jeg får også, jeg regner det med, at jeg får arcade blok senere på måneden, og så kan det være, at jeg laver sammenligning eller et eller andet. Men i hvert fald, hold øje med kanalen, og jeg starter også en ny Call of Duty-serie, hvor jeg prøver noget prestige. Det tror jeg er det, jeg skal have sagt i hvert fald, og så vil jeg prøve at åbne den her og håbe på det bedste jeg har hørt nogen sige, at det er godt, det der i. Så det får vi at se. Men i hvert fald, lad os se, hvad der er i. Nå, lad os se, hvad der er i. Der, I kan lige få et billede her af den der attention label her. Og jeg forresten, jeg af juleur på. <laughs> det er mere, der er ikke nogen, der spørger. Det er et af mine Black Dice uger. Men øhm, ej, lad os se, hvad der er i. Jeg, øh, jeg har allerede skåret den op her i siden. Så øhm Lad os se. Og jeg regner med, at jeg skulle læse første side. Wow, oh, der er nice ting i. Hvor, hvor, hvor den her side, der står. Der er rigtig gode ting i den her allerede. Øhm, der stod, at jeg skulle læse The First Page, men der er ikke noget First Page her. Så lad os bare tage det her. Øhm, som ligner en... Øhm, ja, Mega Mega Megabloks. lille sådan ODST-agtig drop part fra Halo. Lige se, hvad der står. New superposable Posable Micro Action Figures. Så det vil sige, at der er en lille figur i. Den åbner vi senere i den her video, tror jeg. Jeg tror, at vi tager ting ud, og så åbner vi den efter. Jeg kan også se, at der er en t-shirt, og. Ja, en lille Mega Man-figur. Øh, nå, det er en lille hjelm, åbenbart. Man kan få nogle forskellige Mega Man-hjem Kan her. se her. Øh, dem her kan man åbenbart få. Så. Nej, øh, ved I hvad? Lad, lad os bare gå i gang med at åbne de her ting. Er det ikke sjovere på den måde? Har jeg husket at tage en saks med over? Det tror jeg ikke, jeg har. <laughs> lad os om den her først. Den her Halo Drop Pod-agtige ting her. Hvordan end jeg får den op. Lad os se. Hmm. Der. Nu kan okay, I i hvert fald se ind i den. Er der er ikke mere, eller? Nej. Rips. Sådan der. Vops. Og... Så har vi en lille Spartan af en art. Åh, oh, nå, no, og en... Hvad ja, er det? Det ligner noget, han har på ryggen måske. En lille rygsæk. Ligger det her væk. Altså. Husk at prøve at holde det i frame, det her. Ved I hvad? Jeg henter også lige en sagt. Så er det godt, jeg tænkte på min skrivebord. Og så det er sådan en her lille en. Jeg har faktisk allerede en Mega Bloks øh, Pelican. Altså den store. Øh, sådan Det er de fleste kender fra Halo, som værende rumskibet. Men det er en nice lille figur faktisk. Det. Altså det, det er bare en øh, Mega Bloks. Det er sådan et... Øh, lad os bare sige, det er et rip-off af Lego. Øhm, jeg ved ikke helt, hvordan de har fået lov til det her. Men det er i hvert fald dem, der har Halo-licenset øh, til sådan nogle her ting. Så stiller i den lige sådan ligner. Jeg ved ikke hvad. Sådan der. Ikke i mest dramatiske pose, men øh, ja, ja. Og der var også en lille rygsæk her. Så der var lige på ryggen her. Og for at lige få hele oplevelsen. whoops, Så vælter vi figuren. Så går vi lige sådan her. Der kan I se sikkert, de forskellige drop pots. Jeg har allerede brugt alt for lang tid på den her lille figur. Det ja, er ligegyldigt næsten. Men øh, ja, det er, øh, det er sådan noget, man kan få. Fint. Ruger herover. herovre. Oh, der var også en, øh, et gevær med kan I se på? Sådan der. Nu kan I se det. Cirka. <laughs> på min blege, blege hånd. Nå, lad os se her. Mega mand, lad os åbne den i hvert fald. Så også kigger. Uh, jeg så lige noget fancy nede i den, men det vil jeg komme. Det må vi komme ind på senere. Så det her, det er Åh, oh, den er stor, den her. Klassisk Mega Man. Wow, wow. Det her er meget højere kvalitet, end jeg havde troet faktisk. Nu ser vi her. I kan bare se, den vejer ret meget den her. Det er, wow, hvad er det for noget det her? Det er, er det akryl? Jeg ved det ikke nok. En rigtig, rigtig, rigtig fin øh, Mega Man hjelm. Virkelig, virkelig nice. Lad os lige se, Hå, sådan der. Og en lille stand til den også. Jeg regner med det sådan her, den skal sidde, Nu skal lige være sikker en sådan her eller sådan her. Sådan der. Så, øh, så kan man have den stående. Den er rigtig fin. Øh, mest fordi det er meget sådan ikonisk. Ups. Øh, ikonisk hjelm. Jeg skal lige prøve på et eller for den her. Sådan der. Nu sådan den fast. Det, øh, jeg er glad for, at jeg fik den blå hjelm. Fordi det er klart den øh, ja, mest ikoniske. Det er en rigtig, rigtig cool lille kollektor på det her. Den, øh, den kan jeg rigtig, rigtig godt lide der kommer det til at blive sagt rigtigt i den her. Så tager vi lige lille badge. Det er Loot Crate November, og det er Battle. Nå, det er det, der er temaet forresten. Det er Battle tema. Øhm, så jeg ved ikke helt. Det, det, er lidt... Den her gemmer vi. Lad os tage t-shirten. Uh, mere Street Fighter. Øhm, den her er Boba farver, men jeg ved ikke, om det er... Nej, det er det ikke. Hvad er det? Harley Quinn? Harley... Hvad er det her? Nin oh, nu, nu kan jeg se, hvad det er. Okay. Og det her, det, det ryger jeg altså væk. Det er lige meget. Sådan der. Wup, wup, wup. Det her, det er, så vidt jeg kan se, en øh, Ninja vs. Pirate t-shirt. Øhm, mm, lidt mystisk. Lidt, lidt øh, ikke måske så cool som nogle af de andre t-shirts, jeg har fået med, men øh, stadig meget sjov. Jeg synes bare ikke, at det her er sådan en fantastisk design. Jeg kan godt lide sådan nogle af her t-shirts, som består af af, altså collager ord og sådan noget. Lad os lige prøve at se, hvad der står af de her ord. Lad os se. Der står for eksempel Fighters, Rogue, Outlaw, og så ved Ninja står der Spy, og Japan, og Sense, og Katana, og ja. Det er lidt funky t-shirt, men stadig sjov nok. Men, og det er det, det sådan lidt, ikke sikkert, det vil være det samme. Altså det er ikke sikkert det er sådan en t-shirt jeg vil gå med Og det kan man sige Det er rimelig vigtig ting med en t-shirt Så ikke den bedste t-shirt Men altså allerede den her Den er nice Nå lad os se Der er noget Assassin's Creed her Som vejer via... mønter Tror jeg Assassin's Creed Unity Som vi er i gang med at lave en anmeldelse af Men øh, giver os lige noget tid Fordi vi har 100 spil at se til Som er en rigtig rigtig nice Assassin's Creed Unity mønt Hvilket jeg godt kunne mærke sådan der på den ene side. Og Assassin's Creed-logo på den anden. Eller sådan en avart af det. Den har en god lyd på her. kan vi køre det. Men <laughs> den har bare sådan en rigtig... Øh, en duft, der ikke rigtig er Men, men øh, det er en nice lille ting. Nice lille på Og nice lille... lille punkten fulgt med i. Den er fin det her for jeg Ups. Ej, den skal ud. Den ligger her. Kan I stadig se det? Ja, det kan I godt. Du, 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 du. Flop. Sådan der. Så er der nogle koder eller noget hernede. Lad os se, hvad det her. Street Fighter. Hvad er det her? Vi åbner det. Du, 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 du. Swap. Og. Det er... Kan jeg vide, om det er sådan en headband? Ja, det er. <laughs> Så det er et... Uh, et Street Fighter Rio Headband Så vidt jeg kan gætte mig til i hvert fald Altså Så i Street Fighter er der Jeg ved ikke om der står noget for den anden Så står der Capcom Yep. Altså det er, jo, det er jo sådan et fjollet ting Men øhm, Men det er ja, de, okay Det er måske ikke det bedste at sige sådan, Når det er sådan noget her At det er en fjollet ting Der er mange fjollede ting her Men det er stadig cool Sådan der Og Ja den er der Lad os se. Nu skal jeg passe på ikke at vise jer nogle koder. Øh, uh, dem. Er det dit spil, ikke? Jo, det er. <laughs> Og jeg er her min Spilministeriet. Lad os se. Yeah. Nå, ja, det er rigtigt. Men hvad. Nå, så får man 50% på Steam på det her Battlemage. Det er rigtigt, dem. Uh, Fordi det er sådan noget... Åh, oh, jeg viser jer slet ikke. Jesus Christ, godt arbejde, Thomas. Uh, det er uh, sådan et... Ja, hvor man spiller... Det er first person wizard spil Eller hvad hedder det Troldmandsspil Jeg synes faktisk det ser meget cool ud Men det får man 50% af på på den her Der er en Steam kode bagpå Det er stadig fint Spil kan vi godt lide Så er der her Which side Nå Så er der noget her Okay Der er sådan en kort hvor der står Which side Om man er på pirat eller ninja Lad os se hvad der står der står Pirates vs. Ninjas. The ancient debate of Pirates vs. Ninjas. Stretches back through the ages to 2001, where the battle was first uh, questioned at uh, realultimatepower.net. Although pirates have appeared with ninjas in the monkey tributaries uh, tri at times and uh, entertainment, any origin before 2001 is hardly contested. While many people claim this or that about who would win a battle, this much is clear. You're right, and everyone else is wrong. Team loot great. Så man kan så øh, tweete eller hashtag eller et eller andet, øh, om man er loot pirate eller loot ninja, og poste sit billede. Så det er, sådan, det er bare en måde på at få folk til lige at deltage i lidt. Hvad er det her? Lige noget spillet næsten. Hvad er det her for noget? Nå. Øh, nu skal jeg... Hvad er det her for noget? Det venter vi lige med. Lad os se, og det er så bare den, der følger med. Bum. Men der er et eller andet på bagsiden, kan jeg mærke. Nu ser vi. Så står der, hvad der er i, sikkert. Forløbet har det været en fin nok loot crate, men ikke fantastisk. Åh! Uh, oh. Så selve loot craten kan man lave om til noget den her gang. Uh. så det vil sige, at... Især. At jeg kan lave hele den her Loot Crate, den kan jeg lave op til sådan en lille stue. Det må være noget, der kommer på Instagram så. Så kan I følge mig på Instagram på øh, spadeskuret, ligesom der er stået i starten. Og så, vil jeg, så skal jeg nok lægge et billede ud af det her, sammen med tingene fra øh, Loot Crate. Fordi det ser ud til, at man kan bygge en lille... Det ligner en by, det her jo. Jeg kan også se allerede nu, at øh, at de her kan foldes ud. Det ser ud som om, det skulle komme nogle små eller et andet. Og så bagpå her... Åh, oh, okay. Så forstår jeg det. Og så bagpå, der er... sådan nogle figurer, som man kan sætte ind på stage. Og det er meget sjovt. Lige hurtigt se, om der er noget ekstra i den her. Som I bør vide... Lad os se her. Det er allerede faldet ud, dem der bagved, kan jeg mærke. Når jeg folder det her, der er noget Halo... ...interview-agtigt, tror jeg. Så er der noget om deres Mega Crate, hvor man kan vinde en Wii U og amiiboer og sådan noget. Så er der noget om hjelmene, Mega Man hjelmene. Og så er der bare de her figurer. Yep. og så er det der Street Fighter. Der kan I se Street Fighter Headband og render. Men ja, det var så Novembers Loot Crate. Og der var faktisk en ting, som jeg ikke fik med. Og det var fordi, der var en kode med. Øh, man får hele øh, Street Fighter Arcade, altså Street Fighter 4 Arcade Edition med. Så det har jeg fået en kode til også. Det kan I ikke se på det her, men... Det har man også fået med. Det, er sådan, det, koster en del alligevel. Så det er super, super cool, at og jeg også har fået det med, fordi jeg går lidt Street Fighter, og jeg har det faktisk ikke på PC, tror jeg. Så det er også meget cool. Som I nok kunne høre, så synes jeg nok, nok bedst om den lille Mega Man hjelm. Fordi den er cool. Og det lyder mærkeligt, den er cool. Nej, men, men jeg ved ikke, det er sådan en ikonisk ting. Og det synes jeg er rigtig nice. Udover det, så synes jeg ikke, det var den bedste loot crate, jeg har fået for det. Det er meget sjovt, at få det her lille Assassin's Creed med her, også fordi at Unity er meget, meget relevant lige nu, selvom det ikke er det bedste Assassin's Creed-spil nogensinde. Og ja, som I har hørt, så kommer der nok en anmeldelse, men giver os lige tid. Øhm, og t-shirten var sådan lidt... Ja, altså, jeg kan godt lide ideen om pirater mod ninjaer, men selve designet er bare ikke rigtig et, der fangede mig. Det, her headband, det er headband, også en sjov ting, men jeg har allerede en uh, Rio figur så det var okay det her, og jeg stopper selvfølgelig ikke på Loot Crate, øh, fordi det har altid holdt en rigtig, rigtig høj standard. Og øh, ja, der er ikke så meget at sige det. Det her er måske den mindre, nok den dårligste af dem, fordi det er stadig absolut ikke dårligt indhold overhovedet. Øh, men det er måske den, hvor der er svagest. Der kommer stadig Arcade, øh, arcade Block, det er jo Loot Crate. Arcade Block kommer senere, regner jeg med, på måneden. Så det kommer jeg selvfølgelig også til at lave en unbox af. Så husk at abonnere på kanalen, husk at like den her video, og husk at følge mig på Instagram, nu har jeg fået navnet flere gange, så det burde ikke være der igen, hvor jeg øh, lige lægger et billede ud af den her samlet, højst sandsynligt med nogle af de her forskellige ting stående i den, tænker jeg. Også bare fordi, at det er også min sådan, private konto, så alle mine venner, de ser også de billeder. Så, øh, så der skal også være et eller andet point, de skal kunne forstå, hvad der foregår. Men ellers holde øje med kanalen, jeg lægger min Call of Duty-serie, den er højst sandsynligt startet, når den her video er udkommet, øh, fordi det synes jeg er rigtig, rigtig sjovt spil. Little Big Planet-anmeldelse kommer der snart, Far Cry 4-anmeldelse arbejder jeg også på, og jeg arbejder på min øh, Musa-anmeldelse, og der kommer også andre spil. Så bare hold øje med kanalen, I behøver ikke spørge til, om vi får en anmeldelse, det, det, det. Bare hold øje, så ser vi, hvad vi når, fordi det er også det. Vi skal også vi skal også have en julekalender, øh, og så skal vi også... Tænke over jul og sådan noget. Og jeg skal ud og søge job. Jeg søger job lige nu. Så der er masser at tage os til. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Og så ses vi bare næste gang. Nej. Må vinker jeg altid? Abonner på vores kanal. Og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.